Opgave 7. I en klasse har man målt styrken af elevernes håndtryk ved hjælp af et hånddynamometer. Styrken den måles i kilo. Opgave A. Forklar hvordan kvartilsættet for styrken af elevernes håndtryk kan bestemmes ved følgende 3 metoder. 1. Ud fra en tabel over de kumulerede frekvenser kan kvartilsættet findes ved at aflæse under hvilke observationer 25%, 50% og 75% hører til. 2. Ud fra et trappediagram findes kvartilsættet ud fra y-aksen at aflæse, hvor 25, 50 og 75 rammer de forskellige søjler, og derefter aflæse, hvilken værdi der hører til. 3. Ved at tælle observationerne kan kvartilsættet findes hver gang procenten i decimaltal med antal observationer. Opgave B. Beregn kvartilsættet for styrken af håndtrykket for eleverne i 1. T. Dette har vi gjort ved at bruge den tredje metode, altså ved at tælle observationerne, ved at gange procenten i decimaltal med antal observationer. Q1 har vi fået til at være 27, Q2 til 32 og Q3 til 38. Opgave C. Tegn boksplot for hver de 2 observationssæt og sammenlign fordelingen af styrken af håndtrykket for de 2 observationssæt. Først og fremmest ses det, at medianen for både den anonyme klasse og T-klassen er 32. Det vil sige, at 50% af alle håndtrykkene i begge klasser forholder sig mellem mindste værdi og 32. De midterste 50% af observationerne i T-klassen er mere spredt end de midterste 50% i den anonyme klasse. Q3 ligger hos T-klassen ved 38, hvorimod den er 35 for den anonyme klasse. Det vil sige, at 75% i T-klassen har et håndstyrke på 38 eller derunder, og at 75% i den anonyme klasse har en styrke på 35 eller derunder. Mindsteværdien er tilnærmelsesvis ens for begge klasser, og det vil sige, at de svageste er næsten lige svage. Størsteværdien for den anonyme klasse er 50, hvorimod størsteværdien for T-klassen er 63. Det vil sige, at den stærkeste i T-klassen er markant stærkere end den stærkeste i den anonyme klasse.